Godmorgen. Det var da helt fantastisk at opleve, at I ikke er færdige med gårsdagens opgave. Altså, det der med at snakke. Og det er også dejligt at se, at I er så oplagt oven på festen. Ved I, hvem der også er oplagte? Det er koret herovre. Det er noget af det, som et bibliotek også kan. Det er nemlig Aalborg Bibliotekernes morgenkor. Er det ikke? Vita. Det er jo lige præcis det, vi er, og vi håber, I har noget stemme tilbage fra i går, fordi vi skal starte sådan helt stille og roligt op med Benny Andersens Barndommens Land. Som Michelle sagde, så er vi jo et slags morgenkor. Vi har også et andet navn til os. Vi er nemlig Aalborg Bibliotekernes topmøde ensemble. Mm.